Johnny, netværkstræner i HB Køge Pigefodbold. Hvad går det egentlig ud på? Jamen det går ud på at give spillerne fra vores netværksklubber og omegnsklubber et tilbud om noget ekstra træning, hvor der primært er fokus på de tekniske øvelser og sparketeknik og alt det der omkring, som er vigtigt at kunne. Hvad tænker I skal opnå her i løbet af de her 3-4 måneder frem til sommer? At give dem nogle flere færdigheder at arbejde med og arbejde ud fra, både på banen og ude på banen, så de kan arbejde med hinanden, og de får netværket rundt i klubberne, pigerne internt. Ja, det er jo det.